Velkommen tilbage her til Empire Total War. Jeg ville have sagt Imperial Destroyer, men jeg har simpelthen valgt at vende tilbage til Absolute Dominion. Og det skyldes kun, at Caroline, eller Caroline, whatever vi skal kalde dem, Carolinerne, altså de svenske tropper, de er med i Absolute Dominion. Så vi får de helt rigtige enheder den her gang. Vi mister dog nogle af de andre coole enheder, der var i Imperial Destroyer. Vi mister den der massive måde, folkene skød på i Imperial Destroyer, hvor alle skyder. Her er vi tilbage til, at vi skal researche Rank by Fire og alle researchene. Jeg har ikke startet helt fra starten af. Vi er på tur 26 eller sådan noget, tror jeg. Og vi har researchet det meste, sådan, så det, alt det kedelige, det stort set er væk. Men som jeg også kan se, jamen, så står vi ikke helt det samme sted, som da vi gjorde, da vi forlod kampagnen sidst. Vi ejer ikke, hvad skal vi kalde den, Karelia, og vi ejer ikke København. Nej, jeg har sat det sådan, så for danskerne, de får altså en chance til for at forsvare sig mod os, når vi nu kommer flyvende. Og vi står her, og jeg har altså gjort ekstremt meget ud af, i hvert fald håber jeg, at I synes, det er helt fantastisk det her, har jeg gjort rigtig meget ud af at undersøge alle enhederne i den svenske hær, og hvad de hed. Her har vi Carl Gustav Armfeldt, som vi også havde sidst. Han blev assassinatet, men nu lever han igen. Han er her. Han er generalløjtnant af den svenske hær. Så har vi bare et Hakapalita-regiment her, hvor jeg ikke har navngivet dem noget. Men så har vi det første husar-regimente af de gule husarer. Der var faktisk kun to. Og det andet, det er herover, og de hed bare de gule husarer af det husarregimentet. Så har vi Amfeldt vagten 1, 2 og 3. De burde nok hedde de finske pignarer, fordi det er det svenske for svenske pikemans. Men nu har vi i hvert fald Amfeldt vagteren 1 og vagteren 2. Og så har vi Linköpings Ostgota kaffregimenter. Og det er et rigtigt regiment, der har eksisteret i virkeligheden. Så har vi det første artilleriregiment og det andet artilleriregiment. Jeg har ikke fundet ud af artilleriregimenterne endnu. Og så har vi Borgas Nylands Infanteriregiment, Helsinges Nylands Infanteriregiment og Lojos Nylands Infanteriregiment. Og det er fordi, når jeg siger det sådan, så er det fordi, det skal lyde svensk, ikke? Men jeg har forstået lidt som om, at de her fornavne, der er på de her regimenter, enten så er det fordi, det er de kaptajner, der styrede de her regimenter, eller også er det lige præcis den by i den region, de kom fra. Og jeg tror, det er det sidste, så det må være sådan der. Men de eksisterede, de her regimenter, og her har vi så Sternbogs Dalarna-regimenten, som vi også havde sidste gang. De er ikke helt deres egen special unit, det kan være, jeg giver dem det lidt senere. Jeg ved, jeg får nogle andre enheder senere i spillet, så kan vi navngive dem her til noget andet. Give dem en anden regiment, som Ravnen, han nævnte, synes var mega nice. Så har vi Maltes Livgarde, et navn, der er kørt med over fra sidst. Og så har vi også Vinds første infanteri, som også er kørt med fra sidst. Så har vi så de finske Pignar 2 og de finske Pignar 3. Det er altså den Armsfeldt her ved armé, vi har stående her ud fra Malmø, klar til at rykke over, så vi kan tage svenskerne i København. De står stadig oppe i Norge også, og der har de nogle enkelte linjeinfanterister, og deroppe har vi Rurik Martinsen. Og herinde har vi så Frederik Karlsson, som er klar med hans Seggers og sine Demier. Han har nogle slesvigske tropper, han har nogle standard horse regiments, og så har han to danske linjeinfanterister. Og en masse. Herinde har han også nogle infanterister, og mere horse, og så nogle milits, og masser af milits derinde også. Så jeg har også været i kamp med den danske flåde. Det synes jeg ikke, I havde brug for at se, det så vi sidst. Derfor er vores flåde en rimelig smuk smad. Men Emanuel Johansen her, eller Jonasen, Han har en masse bricks og en masse han har stjålet et 6 freight eller 2 fra fjenden. Og så har han også en Indiaman trade ship og sådan noget. Men vi har ikke så mange penge lige i øjeblikket. Så er der en stor samling af gentlemans, og russerne er her sammen med danskerne og polakkerne. Jamen, de har samlet sig her, og jeg er ved med at prøve at løbe ind i Uppsala og prøve at nakke mine teknologier. Men de sidste par gange, der er det lykkedes mig at slå dem ihjel. Så må vi se, om det fortsætter. Her, der skal vi opgradere den der, fordi at russerne bliver med at løbe heroppe og prøve at tage Abo. Det går ikke. Og i Sankt Petersborg, der har vi også en russisk hær, der står lige ude foran, og jeg tænker også, vi skal ud til dem. Her har vi så Gårdens Kavaleriregiment. Vi har Abos første lands, Låns. Jeg ved ikke, om det er, jeg tror, det er Låns Kavaleri, det er sådan en form for milits. Så har vi Vinds første artilleri, Vind, og så har vi Ingrids første artilleri og Vinds andet regiment og første regiment af artillerier. Så har vi Upplandsregimentet, vi har Vestergotadalsregimentet, vi har Østerbotenregimentet, og så har vi en Obus Låns 2,
Så har vi Skaraborgsregimentet, vi har Norrbottenregimentet og Västergötadals 2. Vi har Västergötadals 3 og vi har Österbotten 1. Så alle de her regimenter er nogen, der har været, som kommer fra forskellige regioner her i Sverige, som jeg har siddet og undersøgt. Så det håber jeg, I synes er fedt. Herover, for det er Klæks Jönköpingsregimentet, det er Hillebards Jönköpingsregimentet og det er Buchwalds Jönköpingsregimentet. Og de er styret af Carl Gustav Reinskjold, som er vores feltmarskal. Det burde nok være ham, der styrede kampen, men faktisk, sådan som jeg har læst det, så er det faktisk ham her. Adam Ludwig Lippenhauer, Fieldmarschall, generalmajoren, som faktisk er ham, der kæmper mod russerne og taber hernede i kampen i Poltava, tror jeg det hed, hvor at det går galt, og svenskerne er nødt til at trække sig tilbage, og så taber de krigen. Det skal vi selvfølgelig sørge for bliver anderledes. Det var 6 minutter med en masse åndssvagt snak. Lad os se, om vi ikke kan starte en lille krig herover i St. Petersborg. Vi tager alle vores kanoner og alle vores tropper, og så rykker vi ud efter russerne. Og jeg har lovet, at jeg vil prøve at gøre, som karolinerne gjorde, nemlig at rykke op, helt op i hovedet på dem, og så skyde, og så angribe. Så lad os prøve det lige her. Malakta dem! Russerne står på den anden side. Vi bombarderer dem lige en lille smule med vores kanoner, inden vi rykker frem. Russerne er i gang med at deploye deres. Lad os bare se, om vi er inde for rækkevidde. Det er vi ikke, nogen af os. Det kan være, han sagde, det er 12 limpers. Men jeg tror, de har lige så lang rækkevidde, som vi har. Jeg kan ikke flytte mig, så vi må se. Det lader til, at russerne faktisk kommer til os. Så lad os bare skyde lidt på dem. Og så rykker vi frem her til den her linje. Det kan vi lige så godt begynde at gøre nu. Med vores tropper her. Hvis jeg får lov til det, det er ikke sikkert, at jeg får lov til at marchere helt op i hovedet på dem. Men vi gør vores forsøg her. Der skyder vores kanoner. Men lad os kigge på de her helt rigtige regiment uniformer lige her. Man holder op med at skyde. Og så prøver vi at se, hvad der sker, hvis jeg rykker helt op i hovedet på dem. Jeg regner med, at jeg dør, hvis jeg gør det. Men det er jo sådan, det er ikke så tilgivende, det spil her, hvis man gør det. Men nu ser vi, hvad formålet bliver. Vi kommer ikke til at marchere 100% korrekt på grund af bygningerne. Det må vi altså tage, som det er. Men lad os kigge på det her. Så det, svenskerne gjorde, de var iskolde, lidt ligesom franskmændene gjorde under Napoleon. I hvert fald hans elitegarde. De marcherede helt op i hovedet på russerne. Og så skød de dem, sådan, så der var træfsikkerhed. Det gjorde så også, at mange af svenskernes tropper, de selv døde. Men det er altså det, vi gør nu. Lad os se, om russerne står i stilling. Jamen, man siger næsten helt op i hovedet på dem. Lige nu irriterer det mig faktisk, at russerne ikke står i stilling. Lad os se. Jeg tror, vi rykker lidt længere frem her. Jo, der. Godt. Vi stiller os op her. Så vi går i stilling. Det kommer nok til at være vores død. Ravnen, jeg gør det for dig. Må vi se, om vi vinder. Vores fordel er, at russerne ikke har udviklet bagnetten endnu. Så må der skydes. Trapsikkerhed. Vi giver dem lige en salve mere, og så stormer vi dem. Hvordan ser det ud på den anden side herovre? Der blev vi stormet af heste. Der er blevet skudt. Og I kan se, de løber der, så det er ikke den fedeste taktik at gøre, men nu har vi gjort det. Den svenske elite rykker frem her, og det var ikke nok. De løber. I kan se, det er ikke taktikken at gøre det på. Vi gør det herovre.
Måske virkede det i, i virkeligheden, men det virker ikke i Empire Total War. Så for at vi ikke taber kampen, så rykker jeg altså herover og begynder at skyde, som jeg normalt ville gøre. Jeg håber på, at de her gutter kun er broken. Det er de også. Men ellers så kæmper Østerbotten-regimentet her, og de får lidt svært ved at vinde over dem her. Men vi løber i stilling. Og så har vi fået nakket det der. Så kan vi løbe herover og supportere den linje herhen. Lad os bare få kanonerne til at fyre ned over her. Og de er broken, de gutter der. Kommer vores tropper tilbage? Det gør de herover. Det er fint. Så kan vi løbe i stilling bag den der. Lad os få reserveregimentet ned. Og herover der er vi altså begyndt at skyde. I stedet broken, de der gutter der. Så vi har desværre ikke helt de samme lydeffekter. Absolut, det mener jeg ikke går så meget op i, at lyden skal være perfekt. Absolut, det mener jeg mere går bare op i, at det skal være historisk korrekt. Og vi har sat os hernede bag muren. Så vi kan skyde på de russiske tropper, og så vi ikke mister de her to indregimenter her, som vi satte i kamp. Vi har også fået... Jeg tror, vi mistede det andet regiment helt. Nej, det kom tilbage der. Super, så kan vi rykke dem frem her. Der er ikke så mange tilbage af dem, men vi rykker dem frem uanset hvad. Vi rykker også vores to landværnsregimenter op her. Det jeg tror, det der Bavarde betyder. Lad os bare løbe dem op i sikkerhed her mod hans milit. Står der i hvert fald der. Ligner lige infanterister. Og lad os få rokeret de her gutter lidt rundt, så vi kan få skudt med dem. Så lad os bare fokusere lidt forskellige kanon i den herne på. Og de her heste her, de må egentlig godt skynde sig lidt. Der var nærkamp der. Det her over vores tropper. Ganske udmærket. Vi bliver stormet her. Jeg synes, vi skal supportere dem. Østerbot-regimentet bliver angrebet, og de er shattered. Her er der i hvert fald tæt på kamp. Det var der i hvert fald. Russerne løber. Vi marcherer selvfølgelig fremad med vores tropper. Stormer vi dem der. General. Spiller på hard, så det er derfor, det ikke går helt som planlagt her. Lad os lige få deres general. Sådan der. Og endscreenen fortæller os selvfølgelig, at så vi tabte en masse soldater, og det var fordi vi skulle lege den
svenske måde at rykke frem på. Vi skulle selvfølgelig rykke frem helt op i hovedet på dem, skyde på dem to gange, og så skulle vi storme dem. Det gik ikke helt som planlagt, og det kommer man altså ikke til at gøre her i Empire. Jeg skal nok gøre det et par gange mere, men jeg tror, vi venter lidt med at gøre det helt, til vi egentlig har fået Fire by Rank, hvor det er lidt mere effektivt, eller at Fire out Advance. Fordi at når vi bare stiller os op i en række og skyder på fjenden, så er det på ingen måde effektivt, og vores folk skal bruge sindssygt meget tid på at omrokere, før de kan skyde igen, og det mister vi mange mænd på. Men russerne fik bank, og vi har ikke så mange penge til at replenish vores tropper, så vi er nødt til bare at tage dem, og så rykke tilbage ind i Sankt Petersborg. Så må vi stå derinde. Vi har råd til at replenish en af dem. Og så venter vi, fordi vi lige roleplayer en lille smule. Så vi venter med at gå over København, indtil at isen har lagt sig. Der døde der endnu en gentleman fra russerne. Han er dansker, og han overlevede heller ikke. Han er en god ham der, der sidder dernede efterhånden. Så fik vi opgraderet den her, og det betyder, at vi får 5% mere research technology, vi får 1% mere wealth for alle vores regions, og vi får lov til at bygge colleges, så vi kan få endnu bedre research. Så er det nu blevet vinter, danskerne har trukket sig ind i København, og det betyder, at vi kan belejre byen. For at vi skal roleplay lidt mere, så tager vi lige den svenske flåde af alle vores store skibe. Slupsene kan vi godt efterlade. Så vi sejler herind og lader som om, at vi sejlede ind i bugten til København, og vi belejer dem med skibe, og så tager vi, og så går vi over isen til København og angriber hovedstaden. Lige nu sitcher vi dem bare, og så ser vi, hvad der sker. Så ser vi, hvad der sker. Herover der er vi nødt til lige... måske at rykke ud, og så lige få afsluttet det sidste der. Så det tænker jeg, vi gør med de her tre gutter. Vi klarer i på 2 sekunder. Ja, Daniel og de der gutter, de klarede det. Vi rykker her tilbage. Og så replenisher, hvad vi kan. Det er ikke ret meget, vi kan replenish. Men vi gør et forsøg. De der kan godt vente lidt. De der kan vi ikke replenish, det er for dyrt. Det er meget dyrt for os faktisk at replenish de gutter her. Nå. Det bestemmer jo spillet, hvem der skal replenish. Sådan der. Men vi skal have sejlet noget af vores blod afsted, så vi kan få fat i noget trade. Indiaman trade chipsene er min sejler i hvert fald. Jeg tror, det er på vores infanterister, at det koster os. De er ret dyre. Og det kan man jo så... altså grunden til, at vores soldater er så dyre, det er jo fordi, at vores gode Karl, jamen han elsker uniformer, og det gør så, at alle infanteristerne, de koster os mere. Er det ikke bare skønt? Ja, sådan var det. Han var vild med uniformerne, og det er faktisk lidt realistisk, fordi at han gik meget op i, at de svenske tropper skulle have en bestemt uniform på. Det var derfor, at han havde sin karolinere. Nå, vi belejrer København. Lad os se, om danskerne kommer ud til os. Det gør de. Danskerne kommer ud til os. Det kan ikke være bedre. Han har en Sakers, han har Demi Cannons, og så er der masser af Firelock infanterister, danske infanterister og noget CAF, slesvigske tropper, milits. Alt sammen kommer ud til os. Det bliver skide godt. Et dejligt fladt stykke. Desværre ikke nogen danske volde omkring København, men København er her. Kan det i hvert fald forestille. Byerne har altid været mega små i Empire, og det er mega ærgerligt. Men jeg stiller tropperne op, folkens, og så ser vi på kampen. Så er alt sat op. Kanonerne er også i stilling. Alle vores 12 lemper står klar. Vi har vores Steenbok, Dalarna, Karolina, infanterister klar. Vi har vores pikemans klar, de finske pikanera, og hvis I tænker, at jeg har noget, jeg bare fundet på. Pikanerane. Og det er altså det, de hedder på svensk. Sådan. Godt. Vi har de gule husar klar, og dem har vi ikke kigget på nu, så lad os lige kigge på dem. Og de er faktisk rigtig, rigtig gule. De minder rigtig meget om de tyske husar, der er sorte. Men her er den altså så den her
De burde nok være lidt mere gule, men jeg tror bare, de har stjålet den gule de tyske uniformer, og så har de bare givet dem lige den der gule jakke. Der, ja. Men jeg tror, de var mere gule end det her. Men der bliver bombet på de danske tropper, og de kommer marcherende her. Den danske milit. Vi kender det fra det sidste gang, vi spillede som den danske kongerige. Har du ikke set det danske kongerige Let's Play her på kanalen, jamen så kan du altså lige nu oppe i højre hjørne se den playliste, jeg har lagt den til dig. Så hvis du godt kunne tænke dig at se og spille som danskerne, så kan du gøre det lige nu. Danske infanterister. Slesvigske infanterister, som vi valgte at kalde de jyske. Vores Let's Play. Og så har vi selvfølgelig Regiment of Foot Line Infantry. Jeg ved ikke, hvorfor nogle gutter det her er, men de ser cool ud. Og her har vi så Firelock Citizens. Massevis. Så har vi åbenbart nogle demikannes, der har valgt at smide kanonerne, fordi de kan ikke nå os. Og flere med lidt folk. Men vi står i stilling, vi står i forsvarsposition, og jeg har tænkt mig at bruge vores pikemans i den her kamp her. Kanonerne fyrer derudad lige nu. Vi bliver nok overmandet herovre på den her position her, men nu må vi se. Vi må se, hvad danskerne vælger at gøre. Og til de første grupper er begyndt at skyde. Det ser også ud til, de første begynder at komme et par rækkevidde, så lad os bare skifte over til kanisteren. Nej, og vi bliver sgu angrebet i ryggen. Super danske spioner er dukket op. Heldigvis så har vi da... Jeg så på, at generalløjtnanten han ikke bliver taget her, men vi sender selvfølgelig pikemansen ind. Satan og helvede. Det er fandme godt gået af danskerne, det der. Det lader til, hvis jeg lige gør sådan her. Danskerne, de satser hele molevitten på det her. Så det vi gør, det er, at jeg sætter de her grupper i pike formation. Hvorfor husker den det på dem alle sammen? Så går vi frem. Det er lidt snyd, at jeg pauser den. Men det kommer vi altså til. Og så stormer vi det slesvigske regiment med begge vores heste. Herover der lader det også til, at danskerne bare rykker frem. Så vi rykker derover. Og vi rykker frem her. Sætter vi den på normal speed. Danskerne har stormet vores kanoner. Vi må hellere beskytte dem. Sætter vi en af vores regimenter på der. Vi løber over defender. Her. Sørger for alle vores tropper. Går i square. Der er ren og skær kaos på frontlinjen. Jeg er vild med det. Storm dem. Danskerne overvejer at løbe. Det er fordi han kommer med sin... Lad os lige gå i slow motion her, så vi får det hele med. Så lyden er forsvundet lige nu. Det er fint nok. Carolina tropper her, de holder selvfølgelig mod hans firearms med lidt. De stikker af. Vi er gået i square. En ting jeg også har researchet. Og så er der selvfølgelig de danske infanteriregiment heste her. De er fuldt i gang med at slagte vores folk med kanonerne. Så den rykker vi selvfølgelig over angriber. De er shattered, så vi rykker videre. Og vi sætter vores... Ikke Carl Gustav... Carl Gustavs armfelt. Som faktisk var ham, der ledte slaget mod København. Sætter vi op der. Vi sætter de der gutter op der. Vi har pikemans i fronten til at slås mod hans milits. Og vi har også pikemans herovre til at slås mod hans milits, mens vi står og skyder på hans anden milits. Lad os lige kigge på de hvide tropper, der vi angreb herovre. Lad os bare sætte dem bag på normal speed. Og de gule dragoner, de er fuldt i gang med at slås med slesvigerne. Lad os se her, om de her pikemanser, de skal lige angribe dem. Sådan, så står vi og skyder lidt på vores egen tropper i ryggen, men det er godt nok. Det er godt nok. Pike wall. Hvordan ser det ud her? Tak til palitterne, og vi har sat generalen i sikkerhed, så han ikke bliver omringet. Kanonerne kan faktisk vende tilbage til position. Lad os gøre det. Og løb herind og stille os i midten. Danske tropper står her. Skyder på os. Og de stikker af, svenskerne. Lad os bare sende kikkerne videre.
Storm dem. Nu får den der formation til at virke. Så rykker vi fremad. Så kan ikke bevæge sig, når de er i high ground. Så døde den danske general. Han blev hugget ned herovre. Hvad er der tilbage af den danske her? Alt flygter. Svenskerne har vundet ekstremt over dem. Og pikanererne, de kan trække sig igen. Vi kan skyde der på de hvide elitfolk. Men lad os da bare lave en lille karolinsk fremrykning her. Hold inde der. Hold inde her. Der døde flagbæren. Jeg håber, du er glad, Ravnen. Det svenske flag ligger i sneen. Nu går vi lige stilling til det sidste. Skyd! Granater i ryggen på dem. Og så løber de der. Og hvad er der så tilbage? Vi skifter til kanister. Det er bestemt ikke om butterne herude. Nej, de er shattered. Alle sammen. Får vi lige en enkelt kan skud af her. Inden. Det gjorde vi ikke. Heroic victory mod dansken. De mistede 577 mand, og de mistede 1619. Vores gulhusar lod dem bare til at overleve. Ja, forsvandt han igen. Og så står vi her. Det er nu blevet sommer. Den danske belejring var en succes. Der er ikke meget tilbage af den danske hær. Vi klikker på dem, og så gør vi selvfølgelig, som vi gjorde sidst. Vi tager København. Vi mister 122 mand under Carl Gustav Armfeldt, og Bo Falskog, han taber København til svenskerne. Vi bruger selvfølgelig de fleste af vores penge på at reparere København, så vi ikke skal slås. Men vores pikemans, de gjorde helt klart en stor del af kampen. Og at bruge dem sådan lidt mere strategisk, end jeg har gjort de andre gange, hvor de bare har været en reserve. Men ellers så ser det ganske fint ud. Jeg tænker, at det her, folkens, det er dagens episode. Jeg ved godt, det var næsten det samme, som I fik i sidste uge. Men jeg håber alligevel, du kunne bruges her med de nye enheder, de nye navngivede enheder. Og det altså betyder så ikke, at I ikke stadig kan få navngivet regimenter efter jer. Selvfølgelig kan I det. I kan stadigvæk hoppe til tasterne. Og hvis I altså har set nogle regimenter, som jeg har overset af rigtige svenske regimenter, så kan I tilføje dem til listen ved at skrive det i kommentarfeltet. I kan selvfølgelig også få regimenter opkaldt efter jer, hvis I vil det stadigvæk. Det er ikke et problem. I kan også masser. Der er masser af både, der mangler navne, så det er helt op til jer. Folkens, København er igen svensk, som den var i sidste uge. Jeg er selvfølgelig tilbage igen samtidig samme sted i næste uge med mere Great Northern War. Så med det, folkens, er der selvfølgelig kun én ting tilbage at sige. Det er tusind tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig at like videoen. Husk at subscribe. Husk, der selvfølgelig er masser af andet content lige her på kanalen. Log klik på nogle af de videoer, du ser lige nu her på skærmen. Hey, ja, det er helt fantastisk. Til vi ses igen. Hey, hey.